Ja, jo, første omgang. Første lille fest ude i Odense, hvor vi har glædet os rigtig meget til at komme ud og vise vores håndboldhold frem. Derudover selvfølgelig en benhård kamp om placeringerne i Europa League-puljen. Det er nu fire hold på 6 point efter fire kampe, og det siger alt om, at tætheden i toppen af den her gruppe bliver enormt på marginalerne. Så på den måde så bliver det selvfølgelig vigtigt at se, om vi ikke kan komme lidt tættere på og få point mod en anden. Jeg synes egentlig, at kampen dernede viste, at der var nogle ting, som vi gjorde på et godt niveau. Omvendt sidder vi også med en fornemmelse af, at vi kan lære relativt meget af den første kamp, især på den offensive del. Så vi har da faktisk en sådan begrundet tro på, at vi kan lave et rigtig flot resultat ud i Odense på tirsdag. Mål i kampen mod Nantes nede i Frankrig. Har du nogle fif til din holdkammerat om, hvordan man scorer på Emil Nielsen? Ja, det er svårt. Jeg vil kigge på ham, og jeg skulle sige, at han er god i høften. Så skud ikke der, og forsøk kanskje skud en annen sted enn i høften på ham.